Velkommen til. I dag skal vi prøve at vende spilkommandoen, du får fra de Iron Man test. Men faktisk er der kun 6 Iron Man test i alt på hele kortet, så de er utrolig sjældne. Du har mulighed for at møde Judix og jeg i efterårsferien hos Geek. Den 18. oktober holder vi nemlig et meet and greet hos Geek fra kl. 12 til 15. Adressen er Geek, men den 2 Kolding. Kom forbi og hils på en autograf og få taget et billede. Glæder os sindssygt meget til at hilse på alle sammen, der kommer. Jeg er så tæt på at ramme 50.000 subscribers, så hvis du er ny, så hop ned og tryk på abonnerknappen. Det er gratis og kunne være mega fedt. Husk at bruge min kode i itemshop, hvis du skal have nogle skins eller andre ting. Det vil jeg sætte enormt stor pris på. Og lad os ellers bare komme i gang med videoen. Så nu skal vi altså ned, og så vi kun bruge Iron Man test. Prøv at tænke, der er kun 6 af dem på hele kortet, så de er så sjældne. Og det er ikke engang sikkert, at jeg får alle 6, det vil jeg kun få måske 1, måske 2, hvis jeg er heldig. Men det første sted, der kan være en, det er altså der hernede. Det ser ud til, der er en. Yep, lige derovre. Så please, der være noget lækkert i. Men der er flere, der lander her. Vi har selvfølgelig taget Iron Man på. Lad os se, hvad får vi. Tag sammen. Okay, vi har en pistol. 68. Og så? Står jeg lige derovre. Jeg har set dig. Jeg har selv slidt nu. Kom så. Jeg fik dig. Jeg har kun 40 liv tilbage. Det er virkelig ikke meget. Hvad har du så? Ikke noget healing? Nope. Så tror jeg bare, vi skal afsted, fordi så er ikke mere loot, der vi kan tage. Så skal vi så lige tjekke om Artemis her, hun stadig rundt. Det gør hun faktisk. Hvis lander vi herinde, så er det vi første, vi skal. Lige hen forbi den her automat her. Og så tror jeg nok lige, vi skal have healet op og købe nogle big seals, fordi vi må jo så gerne købe. Det er kun vores våben, der skal være fra de der Iron Man chest. Jeg har så travlt, fordi kun pistol som det eneste våben. Det er altså langt fra nok. Men heldigvis så kan vi få hyret Artemis, sådan, så vi kan få beskattet folk i nærheden, hvis de får gjort det. Jeg ved ikke, om der var 6 stykker eller 3 stykker. Så nu dropper jeg dem, fordi jeg ved i hvert fald, der var, hvad hedder det, de her Shieldbreaker MP, det var altså i testen. Så lad os bare komme videre til den næste test. Den kan altså være helt herover et sted. Jeg tror, det er her omkring. Så jeg tænker bare, at vi skal flyve afsted. Kom derhen i en fart. Jo før, jo bedre. Så får vi også lige en god lang flyvetur. Og se, der er kørt dernede. Du skal ikke begynde at skyde efter mig. Vi skal altså bare køre videre, fordi altså derovre, som I kan se, den der platform der er. Ej, så skyder du. Lad være med det. Jeg skal hen og have min Iron Man test. Nu løber den der tør for fuel. Så må vi hellere lande igen. Lad os så se, om den stadig er herovre. Er der en, der har taget den? Ej, der er en, der har taget den. Det jeg snakker om. Lige nu har vi altså kun én kiste. Det er altså en pistol, vi kan bruge. Så vi skal faktisk bare videre til næste allerede. Lad os hoppe ind i bilen her. Så bare køre den her vej her. Nu skal vi hen til det her sted her. Der kan også være en Iron Man test. Så indtil videre har vi været, hvor to kunne være. Kun én af dem er spawnet. Eller begge to er spawnet, men kun én var taget. Hvis vi er heldige, så måske ikke vi kan få én til test. Det har jeg nærmest brug for. Ellers tror jeg, det bliver sindssygt svært at vinde kun med en pistol. Ser du den der Monarch pistol? Det var en normal pistol, så tror jeg, det var lidt nemmere. Jeg tror, den her chest er den også åbnet, fordi altså midt i det hele, den er. Lad os krydse fingre. Den er faktisk ikke engang. Det er sindssygt. Lad os se, hvad vi får. Der må være to chest. Der er faktisk de der handsker der. Det kunne vi godt prøve at tage med. Nu skal vi bare have noget andet med os. De her flight kit her, tror jeg er så godt at gemme. Så jeg ved ikke, om vi skulle droppe big seals, men det er måske også dumt at gøre. Jeg ved det ikke. Jeg tror, vi dropper big seals, fordi hvad er det der? Hvad er en challenge, tror jeg? Lad os bare komme videre til næste igen. Så to chests har vi fået nu. Så vi har tjekket 3 steder og fået 2. Lad os prøve at tjekke det fjerde sted, så er vi heldige. Fordi lige at kunne få en SMG eller shotgun, det kunne være ret luksus. Man spiller der. Kan vi gå ud? Ej, hvad har du? Skal der ikke have dem der? Hvad så? Du er så snit. Du har sindssygt våben. Så i stedet for at fight dig, så tror jeg lige, vi flyver, fordi ellers tror jeg, jeg tabte den der fight der. Fordi jeg har kun 50 match tilbage. Det er virkelig ikke meget. Lad os lige flyve hen forbi herover og se, om vi kan få en til Iron Man Keys. Lad os se. Den er der faktisk. Så får vi 3 stykker. Det er meget mere, end jeg havde. Jeg tror, vi kunne få. Jeg tager en til pistol. Den er guld heldigvis. Så dropper vi den anden pistol. Og vi får ikke poppet nogen minis, fordi altså, det her kaktus her, vi kan tage, det er gratis healing. Lad os lige snuppe den. Og så skal vi faktisk bare afsted til næste. Der er lige en til kaktus derop. Den kan vi også lige tage. Og så skal vi afsted igen. Hop og flyve med Iron Man. Og nu kommer de der Iron Man ting også ned. Nu skal vi faktisk bare videre hen til hen mod Reckless. Det er lige foran der. Så også en Iron Man test. Det passer perfekt. Okay, nice. Den er heller ikke åbnet. Hvad sker der lige, så vi åbnet noget 4 stykker. Der er en shotgun. Det er perfekt. Så tror jeg, så vi jeg dropper dem der. Dem får vi nok ikke brug for. Så nu har vi altså en shotgun. Så har vi børsten her. Og så har vi pistol. Så ja, shockwave, det er måske også meget god med den. Så skal vi droppe de her flight kit her. Den tror jeg, så er bedre at beholde. Så er der faktisk kun et sted tilbage, hvor vi kan tjekke, om der er sådan en kiste. Lad os prøve at flyve igen. Og så skal vi altså bare nordpå. Jeg håber lidt, der stadig er en kiste derovre, fordi altså hvis ikke der er, så er det kun de her tre, hvor vi holder lige nu, vi kan bruge i resten af spillet. Der er en dernede, der løber. Kan vi lande og fejle? Lad os se. Ej. Land på taget. Kom så her. Hvorfor gemmer du dig? Det skal du da ikke gøre. Bare mig, der kommer. Little fight. Så tager vi spacis med. Og du havde 6 stykker. Sindssygt nok. Jeg kan ikke købe de der. De er også ude af. Når det er udsolgt. Lad os tage den til kisten. Den skulle nemlig være heroppe. Så lad os prøve at tjekke, om den er der. Eller om den er åbnet. Fordi den er der sikkert med den. Er den åbnet eller ej? Det er det helt store spørgsmål. Så lad os se en gang. Er vi heldige?
den har været åbnet. Men alligevel, vi tjekkede alle 6 steder. Og vi fik altså, ja, 4 kister. Og jeg ved ikke, om den der, den er fra. Er kisten af? Det kunne være ret fedt, hvis den var med den. Jeg tror altså, desværre ikke den er. Så det eneste, hvor vi kan bruge det altså, er de 3 her, jeg holder. Og så har vi selvfølgelig det her flight kit her. Det kan vi også godt bruge. Så hvis vi, jeg ser nogen, så kan vi bare lande direkte ovenpå dem. Det gør altså, hvad 60 skade, tror jeg. Der er sådan en bunker der, der er ved at åbne, men jeg tror så ikke, der kan være nogen Iron Kist nede. Det er kun de der marmelkister. Vi kan da godt lige tjekke bare for en sjov skyld. Så dykker vi. Pas med, den åbner nu. Så ved vi, der ikke er andre hernede. Så det er helt perfekt. Så det er bare ned og kigge. Er der en Marvel test? Er der, men det er ikke en Iron test. Den kan vi ikke tage. Og alt det her kan vi heller ikke tage nogen våben fra. Det er bare øv. Hulet kan vi tage. Hvad kunne vi have fået? Det er ikke noget spændende. Og den der gatekeeper, den gad jeg sygt gerne have med den. Det går ikke. Så kan vi da lige få modtet vores ting. Så bøsten her, der sætter vi lige red eye på. Så tager vi drop mag. Også meget godt, så den har flere skud. Laser. Så tager vi muscle break. Og pistolen her, der ved faktisk ikke, hvad der er. Det er godt, at skidt at sætte på. Så jeg tror bare, vi holder det der på. Det ser fint ud. Så det er bare op igen. Der kommer en. Kører herover. Ej, den sæt på. Så er der altså fight nu. Har du scannet? Hvad laver du? Du bokser dig ind, eller hvad? Okay. Spændende. Vil du chokke ud? Kom så, please, sig du ved det. Det tror jeg, du gør. Og så kan vi bruge den her pistol her til bare at plaffe dig ind. Så kom ud med dig. Hvad ved du ved? Og så flyv. Du mener ikke, du står derinde og bare holder væggen. Kan jeg lige bygge rundt om? Og så er der en ekstra boks. I hvert fald sindssygt snit. Perfekt, da. Okay, vanvittigt nok. Hvad har du her medalje? Du har Dr. Dooms medalje. Perfekt. Så får vi altså lige, når vi dræber andre. Den er meget god at have. Vi skal faktisk også bare videre nu, fordi storm kommer. Så flyv. Så det er bare ind mod zonen. Og så lige få fundet en flowberry eller spacis eller et eller andet. Det har vi virkelig også brug for. Lad os bare lande her. Der er jo minis og big shield. Det kunne ikke passe bedre. Så tager vi big shieldet og lige får poppet. Der er scannet, men der er ikke nogen, der ramt anden. Jeg hedder den alkisterne. Så det her er luksus nok. Der kommer en. Brug 47. En, der bare flyver rundt. Det skal der også have plads til. 57. Så du er rimelig snit. Det er altså også. 57. Du er så snit. Men du bliver ved med at fight og er selv snit nu. Så tager du væk. Så der er minis der. Få poppet væk to. Og du scannet nu. Altså ret lækkert, vi har Artemis. Is no healing. Er det flere minis, jeg ser? Yep. Det er det. Shotgun kan vi ikke tage. Så der er bagved der. Au. Oh, det er en, der rammer sindssygt godt. Og så flyv. Yeet. Jeg er snit. Kom så. Vi skal væk. Jeg er så mega snit. Helt vildt. Jeg har 28 liv. Det er bare ikke godt. Jeg skræmmer mig en gang, og så er jeg færdig. Order medkit. Så skal du så få poppet alt sammen. Så lige få poppet medkit. Okay, jeg var ikke klar på, at du ramte så godt med den. Det gør du altså. Så tager vi minis med igen. Og den forkerte. Sådan der. Storm, den kommer altså også nu. Vi skal faktisk bare flyve igen. Jeg tror, det er meget godt, at vi beholder de her støvler her til at flyve rundt med. Vi skal bare videre. Udalen, den er lige op til højre med den. Der skal altså ikke op. Så tror jeg, vi er ret sikre på at dø. Vel ret lang tid, man kan flyve rundt med dem her. Det er ret nice. Så lander vi igen ved bunkeren. Er den åben, eller er den lukket? Jo. Jeg så prøver, at vi kan finde noget healing herover ved bygningerne. Det kunne jeg virkelig godt bruge. Vi er altså kun 6 andre tilbage, vi har 3 kills. Og minis. Og 77. Du fik også ramt mig. Faktisk lidt irriterende. Hvis lige får hammer ned her, hvor du scannet. Og så. Og 60. Og så rimelig godt ramt. Big shield. Og spacious, det tager jeg også gerne. Og han kommer nu. Så der er fejl. Ramt. Også ramt. Vi skal lige have poppet nogle flere minis. Du popper også begge nu. Så tror jeg bare, vi flyver. Yeet. Vi skal bare stige afsted. Det kan kun komme for langsomt. Altså bare flyve lavt sådan, så hun ikke kan ramme mig. Det er sindssygt smart at gøre. Så kan vi lige flyve op igen. Så skal vi prøve at gå ned i den anden bunker herover. Og lige igen lige at kunne holde en flowbær eller bixel. Det kunne jeg virkelig godt bruge. Godt lige, der er en hernede. Så vi venter altså lige på vores Artemis, hun får scannet en gang. Vi går ikke ned i en bunker uden at vide, om der er en dernede. Og der er scannet nu. Og ikke nogen, der bliver markeret. Så snupper vi i Flowberry. Faktisk en til der. Så kan vi lige få poppet den her. Ja, rigtig godt, vi kan herned. Og sådan der. Så har vi en Flowberry med. Der er så meget hernede, jeg gerne vil holde og gerne vil tage, men det kan jeg ikke. For eksempel de der dualis der. Så vi skal altså bare op igen. Ned på, der kun er 3 andre tilbage. Den er så tæt, den der. Og noget andet, jeg også godt kunne tænke mig, som vi heller ikke har fundet. Altså en jetpack. Hvor har vi de her støvler, vi kan flyve med? Altså også ret. Lige havde vi ikke haft dem, så jeg tror, vi havde været døde. Der er 2 andre tilbage, altså mindre og mindre tilbage. Den ene har altså 2 medaljer, og jeg har 1 medalje. Og lige nu så er det bare at få farve match nok, sådan, så vi har match til late game. Og nu flyver vi en tur, fordi medaljen nærmer sig. Så jeg tænker lige at flyve ind i zonen. Men du må helst ikke skyde med en Artemis. Lad os lige få Artemis herover. Så spawn. Yes, du gjorde det. Det kunne man se op på minimappet. Jeg flyttede den der blå plads, så jeg tror, et af de bedste steder at komme hen til lige nu, det vil faktisk være Dude Island, fordi den er lige akkurat ind i zonen. Så hvis vi kan flyve derop til,
skulle være rigtig godt. Der er faktisk en rift, der vi kan tage. Lad os hoppe ind i den. Så tager vi op til Lute Island, fordi altså, der kan ikke være nogen op. Der er den lige akkurat kommet stormen. Eller zonen. Hvad er der så spændende ting? Vi har nogle mats. Der er så sådan en jetpack, og den må jeg gerne tage, fordi der er til mobility. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal tage i stedet for, fordi jeg kunne stadig godt tænke mig at beholde de her flightgel her. Så jeg tror faktisk ikke, vi tager den. Så lader vi et jetpack være. Og næste zone har vi desværre ikke. En, der kører rundt derover. Spændende. Så hvis vi åbner mappen, så næste zone, den går så herover til. Må lige få farvet. Jeg er fuld match, hvis vi kan. Ikke sikkert, at vi kan nå det, men det håber jeg, vi kan. Storm rykker om 11 sekunder, 10 sekunder. Lad os bare, jeg flyver afsted. Det tror jeg bedre i stedet for at tage launchpadden. Den kunne vi også have taget. Så flyv ind i næste zone. Jeg skal bare ikke blive laseret. En Artemis død. Så kan vi ikke scanne nogen. Det her bliver altså ind i zonen. Står også en. Altså ham, der kan scanne. Så jeg tror lige, vi flyver ham bagved her. Lander vi her. Lad være med at skyde. Ej, tæt på. Jeg skulle også rinde lige herude. Altså ham den anden også er tæt på. Jeg tror lige, at vi er inde i zonen her. Så det er rigtig godt. Hvor sidder du henne? Må gemme dig et eller andet sted. Scanne nu, men heldigvis bliver ikke ramt af den. Ham der er deroppe. Den skal altså også til at flytte sig. Vi har altså den her Monarch Pistol. Så gør den over 100 skade, hvis det er headshot. Spørgsmålet er bare, hvor han kommer fra. De har den flytte sig nu. Det tror jeg. Så. 74. Det var sindssygt nok. Du blev også ramt hårdt. Det var knap så godt, det der. Nu kan du også herovre, eller hvad? Det håber jeg godt nok ikke. Vi skal jo rotere ind nu. Der er healing her. Så kan vi lige få poppet det. Halv healing tæller. Vi andre to fighter nu. Eller de skyder i hvert fald på hinanden. Det er mega godt. Hvad skal nu? Det er så ikke så godt. Der er minis der. Så skal altså... Det er bare afsted nu. Hænge dernede. Jeg har altså set dig. Jeg tror så, vi flyver, fordi jeg tør ikke være på den skybase der. Du flyver bare højt op i luften. Det har jeg aldrig prøvet før. De er altså dernede begge to. Jeg hygger bare herop, så de skal tage fight nu. Altså, ikke særlig meget liv tilbage. Hvor er de fightet der? Kom så. Der er en tilbage. Hvor er så snit? Du har et liv. Storm kommer. Vi går ned igen. Den er så intens. Jeg skyder ned. Hvis det kan jeg. Kom så. Ramt hårdt. Ej, du skal bremse en gang. Jeg tror, du gør det så meget nu. Flyve op. Og så lander vi. Kom så. Nej. Hvad sker der lige? Det der, det var den sindssygste slutning. Altså, jeg aner ikke, hvad der skete med den. Altså, den døde til stormen. Jeg var godt nok tæt på selv at dø. Så ja, hvis du kunne lide videoen, så skal du give den et kæmpe stort like. Og ellers vil jeg sige tusind tak, hvis du så med. Vi ses i næste video.